Vi er samlet for at tage billeder til sæsonen 2019. Dejlige pressebilleder af næste års revyhold. Så skal vi også sige dag og hej og møde hinanden. Og jeg synes, der er meget dejlig energi i hele gruppen. Der var spil i dem, og der var varme i dem, og der var glød. Der er sgu et eller andet med Troels. Ja, du mærker til, at Troels, han er faktisk ikke særlig fotogen. Jamen, det så jeg godt. Troels Malling, altså. Han er ikke sindssygt fotogen. Altså. Alle har bare været simpelthen så søde og taget godt imod mig. Og det går nok. Photoshop. Så jeg glæder mig helt vildt til næste sommer.